Kraftedeme, fordi der ved man godt, hvordan det går med jer kvinder, ikke? I starten, der er sådan en, jeg skal nok passe på den. Nej, jeg skal nok passe på den, bror. Hvis vi får en kat, det er ikke noget problem. Jeg kommer altid til at være der, til at passe på den. Du kommer ikke til at tænke på, at den er der. Jeg skal nok passe på den. Så får man den, så går der 3 måneder. Hvad sker der så? Så knæpper jeg den. Og det kommer til at ske. Hun kan ikke være der hele tiden. Hun skal ned og handle på et eller andet tidspunkt. Så er jeg helt alene hjemme med en kat, der bare står... Det er min yndlingsjoke. Det er det virkelig. Jeg kan så godt lide den. Det er fordi, man kan altid se, når jeg begynder i starten af joken, der kan man altid se sådan et par, hvor fyren sidder. Ja, præcis, skat, det er jo det, jeg har sagt, og det er derfor, vi ikke skal have kat. Nej, ikke derfor. Det er ikke derfor. Jeg var med. 72. 2 sekunder. Så meget bedre er første klasse ikke end de almindelige sæder. Det er jo sådan, når flyet lander, kan du stadig høre folk klappe. Det eneste sæde, jeg ville betale så mange penge for, det skulle være uendelig meget bedre end alle de andre sæder. Det skulle være sådan et sæde, der var hævet over resten af flyet. Og så når folk havde sat sig med fronten til, så kunne jeg vende mig rundt med en kat. Sådan, mø. Jeg har betalt 72.000. Jeg må give fingre til alle de katte, jeg har lyst til. Denne kat keder mig. Det er en ny kat. Ring en ny kat. Jeg sidder og kigger folk i øjnene hele vejen til København. Au,